Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er vi i Nykøbing Falster by, så det er lidt spændende om noget her åben på denne her påske mandag. Så ja, se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Sofia, jeg synes altså, at byen ser en lille smule død ud. Der er sgu ikke et øje. Sofia, hun synes ikke, der er et øje her. Det er der faktisk heller ikke. Det er også påske mandag, Thomas. Men lad os gå en tur, og lad os sætte os ind på en hyggelig café. Jeg tror, butikken er lukket. Ja, måske. Jeg tror nok, der skal være en café, der er åben. Det er hyggeligt at komme her igen, når vi kommer her igennem så mange år, ikke? Jeg tror, jeg kan huske bæren derovre, ja. Hvor der er sådan en hvid balkon på. Det var før du blev født, Malle. Så drømte vi om at få børn. Kan du huske det, Thomas? Ja. Vi sad og kiggede på andre, der havde baby, og så sad vi sådan, åh. Året efter kom vi ned med brandvognen. Det er rigtigt. Så havde vi fået dig, Malle. Det er rigtigt. Okay, det er verdens mest stille gågade, Sofia. Det vil jeg altså give dig ret i. Jeg tror også, det er en heldig dag. Så det er jo påskemand, og så altså. Det tykker, de ser lidt lukket ud. Det tænker vi ikke rigtig på. Der var det altså også heldig dag. Så der var også lukket. Men det sjove er, at Sofia fik de bamsestøvler til sin fødselsdag. Og det var hun jo ikke så meget for. Eller, jeg tror, du havde håbet, du havde hvide Nike-sko. Sofia har ikke gået i anden side. Hun har faktisk sovet med dem på. Ja, det er lige før. Ej. Men hun har virkelig gået med de bamsestøvler hver dag. Så det er dejligt. Ja, det er nok fordi du alligevel synes, det er fine og hurtige at hoppe i. Det er jeg sikker på. Der er en Røde Kors-butik. Det er altså hyggeligt nogle gange at gå og kigge på de her Røde Kors-butikker. Ej, prøv at se en gammel telefon, Thomas. Ja, hold da, den er meget gammel. Så er vi da tilbage i... Den der telefon med drejeskiver. Ja, badehotelstiden der, hva'? Ja. Ja. Altså, jeg kan godt lide at gå og kigge i genbrugsbutikker og sådan noget. Det synes jeg altså er meget sjovt. Og jeg skal altså lige sidde her. Der er nogle meget fede tasker. Ja. Se her. Og jeg har altså heller ikke troet, at byen var så stille. Det må jeg nu sige. Okay, ja. Men lad os finde en café og gå ind og sætte os. Ja. Den er så lukket, vores yndlingscafé her, Thomas. Ja. Det går da rigtig godt, hva'? Det godt, ja. Alt er vist lukket. Ja. Jeg tror lige så godt, vi kan køre tilbage igen. Tror du ikke det? Jo, det tror jeg faktisk. Hvorfor har vi slet ikke tænkt på, at det var påske mandag? Jamen, jeg tror, vi har oplevet det før engang. Det havde jeg egentlig også, men jeg tænkte, vi ser, hvad der sker. Altså, jeg føler mig som Palle alene i verden. Ja, sådan har jeg det også. Altså, ej, slikbutikken er åben. Det er det eneste, der er åben. Ej, så skal vi da ind og blande lidt slik, Pia. Så er jeg sikker? Ja. Og så går larmen i vand. Kom. Så skal vi da blande noget slik. Vi blander noget slik. Det fortjener I så meget. Nu er I kommet med til dødens by. Ja, selvfølgelig. Ellers kan du ikke komme ind. I skal tage nogle handsker her og en pose, hva'? Ikke? Og ja, så skal vi jo næsten tage aftensmaden i aften på hotellet og spise god mad der. Det kan vi lige finde ud af. Og ja, ellers vil de ikke have skiltet ude jo. Og nej, det skal du slet ikke bekymre dig om, skal jeg? Jeg har også musik i rækken. Ja, her kan man få en masse lækkert slik. Nå, er I klar til at blande? Skal jeg gå med dig, Malle? Hvad skal du have? Jeg følger efter dig, Malle. Hvad får du øje på? Vi starter for en ende af. Hvad skal du have? Jeg holder. Ja, er der noget andet? Du siger bare, hvis du ser noget, for du ikke kan leve uden. Så må du lige sige til. Så. Skal det være dem her, Malle? Okay. Har du godt fået spejlæg her? Åh ja. Skal vi se, hvad Malle tager der?
Kirsebærne, de er også gode. Ja. Sød påskepose. Glad påske. Ja. Er der noget andet? Nej, så skal Malle lige have det her. De er også gode. Er der andet, Malle? Altså, hvis jeg var barn her, ikke også, så var jeg der gået helt amok. Det var jeg. De der, de er altså også gode, Malle. Hvor skal jeg få min handske? Det ved jeg ikke. Ja. Har I set chipsene her? Nå, men du siger bare. Er de gode, de der? Ja. Ja. Det tror jeg også, de er. Hvad så, Thomas? Åh, har du blandet det, du skal have? Jamen, jeg vil også finde ja, der er altså også meget spændende. Mushi, det kan jeg godt se. Der er rigtig meget forskelligt mushi her. Og så prøv at se her. Der er virkelig mange forskellige mushi, det har du ret i, Sofia. Ja. Det er faktisk meget specielt sådan noget mushi der, ikke? Som alle og fire kan jo rigtig godt lide det. Ja, jeg kan godt lide isen, men det. Er der noget herovre, du vil have, Sofia? Ja, jeg hvad skulle det være? Jeg tror, det er nej. Har du vejet dit slik, Sofia? Ja. Okay. For at købe dem kun for 10 kroner, det var da billigt. Noget der andet slik. Nu skal vi se vores beskedne børn. 20 kroner næsten. Omvalse. Ja. Det var en billig omgang. Det var det. Det er så fint, så går vi hen og betaler. Det var det dobbelte af Sofias. Ja, ja. Ja, det er rigtigt. Det er okay. Finder du? Åh, prøv at se den æske chokolade deroppe. Oh, den er stor. Hvad finder du ekstra, Malle? Du vil ikke prøve noget mushi her? Nej. Nej? Det er okay. En yo-yo. En yo-yo. Med tyggegummi, tror jeg. Åh, oh, de er gode, de der Nutella. Skal ikke have sådan en hver, Pia? De er altså ret gode. Hvad, Malle? Ved I det? Altså, jeg vil heller ikke tvinge jer til at spise usundt, jo. Jeg skal faktisk heller ikke have mere sukker i dag, så det er okay. Den var der en, min veninde, da vi var i X-job, så købte hun sådan en her, og det smager super godt. Jeg fik en. Hvad er det? Juicy drop. Mm, det er sådan noget, lidt ligesom de der Nutella-ting. Bare hvor det er sådan vinkumier, og så er der sådan noget sødt noget, så du dypper dem ned i. Nå. Sådan her skal jeg have. Ja. Ja, hvad skulle det være? Hvad skulle det være? Det lyder som om, det er min butik. Okay. Det bliver alligevel en billig shoppetur. Der er jo ikke rigtig noget, der er åbent, så... Du tænker, der er også meget at vælge mellem med sodavand her, hva'? Ja, det er meget spændende. Der er også det der japanske sodavand der. Dem er de ikke så vilde med mere, Thomas? Jeg tror, jeg prøver at teste. Jeg har smagt den før. Ja, den har vi smagt. Nu prøver jeg at tage... Du har snart haft færdig. Ja, nu prøver jeg at tage en med jordbær, fordi det har vi ikke derhjemme. Okay. Det regner så meget, så... Ej, det regner ikke meget, men det regner lidt. Og byen er lukket, så nu kører vi på McDonald's med pigerne. Så håber jeg, at McDonald's er åben. Ja. Det er ikke altid åben. Oh, jeg så, der holdt nogle biler i drive-in, så de har ja. Åben. Det er simpelthen dødens by på den her, for normalt elsker vi at tage til Nykøbing, ja. Falsterby. Men i påsken, der er altså bare lukket, men det er der jo alle vejen. Det har vi ikke lige tænkt over. Ja. Nu prøver vi lige at gå over i bageren, der er her i Nykøbing Falsterby. Der var der, vi tænkte på at få Malle for mange år siden. Så...
eller det havde vi tænkt på, inden vi gik i bæren, ikke? Men der så vi nogle af de små børn, og det var bare så hyggeligt at sidde og kigge, fordi vi selv drømte om at få en lille baby. Og som Thomas sagde, så kom vi året efter med Mallepin. Ja. Så det er jo mange år siden. Nej, vi skal ind i bæren. Den ser så hyggelig ud. Kan I ikke huske, at vi engang fik varm kakao derinde? Nej, nej. Vi har været med ind i bæren. Og vi sad faktisk nede under Thomas. Er der nogen derinde, eller hvad? Ja, ja. Så sidder vi lige her og hygger os på den her hyggelige café, og vi har lige bestilt noget mad. Så jeg tror, vi spiser herinde i stedet for McDonald's. Eller det gør vi. Vi spiser her i stedet for, ja. Ja, og så finder vi ud af noget i aften. Ja. Hvad så, Sofia? Ja? Hvad synes du om dig? Ej, Sofia, har du taget et billede af mig? Det er dit profilbillede? Det er min nye profilbillede, ja. Sofia, hun elsker at putte alle mulige ansigter på mig. Hvordan ser jeg nu ud? Sofia, du elsker at drille din mor, hva? Ja, hvad gør man ikke for at en støtter kan mor så lidt? Må jeg se Malle? Det er ikke sjovt. Malle synes ikke, det er sjovt. Sofia, må jeg lige prøve at se? Det er varmt, Sofia. Men det ser altså virkelig lækkert ud, hva? Hold da. Åh, det er også gode, det er par bøller. Er det? Så skal jeg også lige smage en af jeres. Det er også godt. Jeg skal lige have noget kylling med. Det smager dejligt. Det gør det altså. Ikke så sundt, men dejligt. Men nu er det også påskeferie, ikke? Jo, det er også det. Jeg tror også bare, at man er bare glad for, at der er noget, der er åbent, ikke? Mm. Sofia? Må jeg se det billede, du har lavet af mig? Mm. Ser jeg nu smuk ud? Der er blevet mange, tror jeg. Det ligner en bil. Må jeg se? Jeg tror, det ligner en bil. Nå. Jeg er modløst, jeg har seriøst aldrig smagt så godt kylling før en nachos. Altså, det er virkelig et lækkert sted, det her. Ja, det er ikke engang at glemme. Nej, men prøv lige at smage kyllingen der. Den er sådan helt grillet nærmest. Det smager virkelig godt, ikke? Det skal de altså ros for herinde. Nå, så sidder vi lige og hygger på Larsens plads. Det er dejligt. Der er et hyggeligt sted, og så sidder jeg på en kaffe latte. Ja. Og der regner udenfor, men jeg er så fint at gå ud for at prøve et eller andet derude. Jeg tror, de skulle prøve go-kartsene måske. Det er altså lidt spændende, om Malle går med til det. Ja, fordi nu regner det som sagt. Det kan man måske se, hvis man kigger ud her. Ej, jeg ved ikke, om man kan se det, men det småregner en lille smule. Ja, det er ikke så sjovt at gå rundt derude. Det blæser også lidt faktisk, og jeg havde ellers tænkt, at vi skulle gå en tur på stranden, men det er altså ikke lige værd til det her i dag. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere, give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej!